Og jeg havde så meget optur over det. Jeg måtte indspille den lige med det samme. Og så var der ikke nogen af dem, jeg kender, der kan spille trommer, som kunne komme med i studiet. Så jeg blev nødt til simpelthen at gøre det selv. Det var rimelig fedt, faktisk. At få lov til at lege trommeslager på min egen musik. Ja, nummeret har været med i tv-serien Vampire Diaries. Ja! Jeg ved faktisk ikke, om det er en god serie. Er der nogen af jer, der ved det? Ja. Den er okay. Ja, den er okay. Den er god. Du gør meget. Jeg har slet ikke set den hele sæson på 2 dage. Okay. Jamen, så må den kunne lidt. The river has run wild tonight. The birds have stopped singing and I've lost my sight. Yeah, and you're not around. I keep my ground, just quiet. The river has run wild tonight. It hurts to see you burning, burning all so bright. Yeah. See through my looking glass. I sell the past, but it's still oh so quiet.